Til pladefolket, som jo i dag indeholder både gamle og unge, har vi lavet en lille ekstra auktion. Og den her auktion, den er ikke så stor, men til gengæld så er den meget speciel, fordi vi udelukkende har taget LP-afspillere, gramofonafspillere med, dog lige med undtagelse af de her få Beocentre, som I kan se, der står tre derovre. Vi har et Beocentre her også. Det er et 7700, Beocentre 2000. Men ellers så består den af gramofonpladeafspillere, LP-afspillere. Går vi herhen, kan I se her, Beogram 2202, Beogram 2200. Masser af forskellige modeller, masser af forskellige træsorter. Og som en lille ekstra twist, der kommer der også på den her auktion, en masse lots med løse pickups. Det skal siges, at nogle enkle af gramofonerne også har pickups på, men det kan I se inde på auktionen, som har 7547 inde på kampenauktion.dk. Kan I have en god dag alle sammen.